Decabo Stainless er en rustfri stålgrossist. Vi køber og sælger stål udelukkende til B2B-kunder. Vi har kontor i 6 lande og ca. 150 ansatte. Vi omsætter på den gode side af 1 milliard, og vi sender ca. 40.000 ton stål ud fra her fra Silkeborg om året, og får et større millionbeløb af fittings ud for vores lager i Holland. Altså, vi prøver at hjælpe vores kunder både med data og tilgængelighed og så videre, så værdier for os er mange ting, ikke kun stål, men det er egentlig også data og den måde, vi leverer, og den måde, kunderne køber ind på. Altså, Time Extender bruger vi faktisk til næsten alle beslutninger, vi tager i vores forretning. Vi er utrolig datadrevne. Så det er alt fra bestyrelse til ledergruppemøder, til medarbejdersamtaler, til ud mod kunderne. Og alt det der prøver vi at binde sammen til at være easy to do business with, for at kunderne får en så let adgang som overhovedet muligt. Vi bruger Time Extender som grundlag for alt, hvad vi gør. Konkret så har vi har dashboards ude i vores warehouse, hvor vi følger med i, hvor mange pluk har vi tilbage op mod, hvor meget bemanding har jeg tilbage resten af dagen, hvor meget i salg hænger der dashboards, der viser mine budgetter, hvordan vi får det dagens budget, månedens budget, hvordan er fordelingen af ordre, der kommer ind fra web mod manuelle ordre, hvor meget kommer ind via EDI. Vi følger også med i ydre trends, som for eksempel niklen, som har rigtig meget at sige for stålpriserne. Hvordan bevæger niklen, så den opdaterer også hver time, også gennem Time Extender. Så det hele taget så hjælper det med at skabe det daglige overblik og have fingeren på pulsen hele tiden. Vi stiller data til rådighed til vores kunder på decabo.com, hvor de kan se deres brugsadfærd, de kan dykke helt ned i varegrupper, varenummer, de kan se reklamationer og leveringssikkerhed. Atletic hjælper Decabo, når vi har nye dimensioner eller nye parametre, som vi gerne vil have ind i vores kuber, som vi kan analysere videre på. Vores samarbejde med Athletics er utrolig smidigt og smertefrit, og når vi har et problem, så er det meget ofte løst inden for i hvert fald en halv dag. Helt konkret hjælper Athletics os med både selve udviklingsdelen i Time Extender, når vi nu får et nyt skørt indfald og noget, vi skal have implementeret, men de hjælper også med sparring, både konstruktiv og kritisk sparring, kan skyde en idé ned, eller komme med et forbedringsforslag. Så det er ikke bare sådan, at jeg kommer med en opgave, og de løser det, men jeg får aktiv sparring igen, så vi ender ud med et endnu bedre resultat. Jeg vil bestemt anbefale Time Extender Athletics til andre kunder, fordi du får en smidig løsning, som du kan få nogle hurtige analyser ud af.